Det er så kæmpe græsker. Både af Nina Tin Rasmussen, og den blev sået 1. april, og vi er bagud. Og det er en genbrugskaffekop, som også lige så godt kunne blive til en midlertidig urtepotte. Og nu trænger den virkelig til at komme ud. Og så har vi samlet hestemøg af flere omgange. Jeg ved ikke, om det er nok. Nu får vi se. Den har ikke de optimale betingelser. Den burde have 25 kvadratmeter. Nu prøver vi igen i år. Yes, kom så. Ned med sig. Ja, det er fint. Har du lugtet til den? Ja. Det skal jeg ikke kunne sige.